Vi skal prøve at se på en eksamensopgave fra 2012, hvor vi skal se på nogle komplekse tal. Vi får givet to tal, z og w, hvor vi så skal beregne nogle egenskaber af dem. Blandt andet, hvad absolut værdien af den, altså hvad er deres størrelse. Og derefter skal vi prøve at finde den reelle og den imaginære del af de to trukket fra hinanden. Og til sidst skal vi finde afstanden mellem z og w i det komplekse plan. Og vi kan faktisk starte lidt med den sidste opgave, med lige at finde ud af, hvad er z egentlig, og hvad er w, og hvor ligger det henne i det komplekse plan. Så vi starter lige med at visualisere tingene. Så jeg tegner det komplekse plan op, med den reelle akse og den imaginære. Sådan. Og så kan vi med at tegne w ind. Jeg tager lige en anden kulør til den, som ligger i minus 3. Så jeg kan lige sætte mærker af på aksen, så den cirka ved, hvor 1, 2, 3, 4 er. Minus 1 er minus 3. Hvor W så ligger i minus 3, det her. Og så skal I 1, 2, 3 og 4 op, fordi der er plus 4. Så har vi punktet her for W. Og så skal vi gøre det samme for z. Og det vi får at vide herover, det er, at z den ligger i en afstand af 4 fra centrum. Og så skal vi gå i en retning, der er bestemt af funktionen herop. Og den måde, vi kan regne det ud på, det er, at det her det er en vinkel, som vi må ned fra x-aksen, og så den her vej op. Og pi 6. del, det svarer til 30 grader, så det er cirka det, jeg har tegnet ind her. Og så mangler vi at gå en afstand på 4 ud. Det her det er 4, så det må cirka være herop, hvor vi så har, at z skal ligge her. Godt. Så kan vi begynde at se lidt nærmere på resten af opgaverne. Hvis vi lige tager find absolut værdi, så find absolut værdi. Hvis z er let nok, fordi den absolute værdi, det er lige med 4. Fordi det, der står tilbage her, det er en kompleks fase. Så længe der kun er et imaginært tal, I bliver ofte løftet i, så vil det altid have størrelsen 1. Og derfor er det kun 4, der bidrager til størrelsen af z. Så der har vi allerede et resultat herover. Den absolute værdi af w, den er lidt mere bøvlet. Der skal vi egentlig tage v og gange med dens kompleks konjugerede, kan man sige. Man kan også prøve at se på punktet her i det komplekse plan, og så egentlig bare beregne afstanden fra w og ned til 0,0, som vi gør. Vi gør mellem to andre punkter, vi kan komme i tanke om. Så enten kan vi gøre det sådan her, med w, gange med w kompleks konjugeret, og så skal vi tage en kvadratrod af det. Det er den ene måde at gøre det på. Eller så kan vi også sige kvadratroden af, og så forskel i x-koordinater i anden, så det er 3 i anden, plus forskel i y-koordinater i anden, det er 4. Så ender vi alt i alt med en værdi på 5. Så der har vi svaret på den første delopgave. Derefter skal vi så prøve at trække de to tal fra hinanden. Der står z minus w. Og for at vi kan gøre det, skal vi have dem begge to konverteret over på eller til kartesiske koordinater. Så det gør vi hernede. Så er det ellers lige med at få skrevet dem rigtigt op. For at, at få beregnet værdien af z i kartesiske koordinater, skal vi bruge den her formel med e opløftet i i θ. Det
det er det samme som cosinus til theta plus, og så i gange sinus til der. Og så kan vi ellers bare tage og fylde værdien ned ind her. Sæt. Den er lige med 4 gange e i pi 6. del. Og det kan vi så bare gange skrive som 4 gange. Og så skal vi lige have fyldt den her med sinus cosinus ind. Så det må blive pi 6. del her. Plus i sinus til pi 6. del. Sådan der. Og den her værdi kan vi lige regne ud direkte i Mathematica. Der er ingen grund til, at vi prøver på at huske det. Så først så taster vi værdien af sæt ind med 4 eksponentialfunktionen i pi delt med 6. Det var den første del, og så skal vi finde den reelle del af sæt. Vi skal finde den imaginære del af sætvalg, og så lægger vi lige det hele ind i en liste, så vi ved, hvordan det ser ud. Og der må være et eller andet, jeg har lavet forkert her. Det er fordi, det sikkert skal være et stort i her. Sådan der. Det passer meget bedre. Fordi så starter jeg med at taste værdien af tallet ind, og så beder jeg til den reelle del og den imaginære del af tallet. Og det er så det, jeg får ud her. Så det kan jeg lige skrive op her også. Så den reelle del, det var 2 kvadratrod 3 plus, og så så skriver man først 2 og så i bagefter. Så det er værdien af z. Og når vi så skal beregne værdien af z minus w, jamen så tager vi den reelle del af z, det her 2 kvadratrod 3, og trækker den reelle del af w fra, og den havde så værdien minus 3. Derefter tager vi den imaginære del af z, den her plus 2i, og trækker den imaginære del af w fra. Den var på 4i. Det skulle gerne med minus 3 plus 4i herop. Godt. Så er vi næsten ved at være der. Så skal vi have lagt de ting, der er reelle sammen, og de ting, der er imaginære sammen, og så har vi størrelsen. Så det der minus gange minus, det bliver plus. Og så har vi, at det her, det er den reelle del. Og så minus 2i, som så ender med at blive den imaginære del. Det kommer fra de her to tal. Godt. Så har vi fundet absolutværdien af z og w. Det var gjort herover. Så den er løst. Find den reelle del og den imaginære del af z minus w. Den var løst hernede. Og det sidste, så mangler vi at finde afstanden mellem z og w i den komplet plan. Og det er faktisk det sidste, vi skal have fat i. Det er størrelsen af det her tal z minus w, som er forskellen mellem de her to punkter. Så find afstanden. Og kan vi skrive som normen af, og så z minus w. Og den kan vi så enten, det er, hvis vi skal taste direkte ind i Mathematica, så vil det se sådan her ud. Vi kan også prøve at regne den i hånden, hvor det så bliver den. Der er lige med kvadratroden, og så skal vi have den reelle værdi i anden plus en imaginær værdi i anden. Så det bliver den her 2 kvadratrådet. Den størrelse her. Og så skal vi egentlig bare have regnet et tal ud for den. På sin vis så er det her præcist resultat. Det er bare rigtig svært at forholde sig til. Så vi vil gerne have regnet ud som en værdi, man har en chance for at forstå. Så det prøver vi lige at gøre. Inden vi kan, vi kan taste den ind direkte her. Norm er faktisk den forkerte kommando at
bruge til det. Det skal være apps. Sådan der. Så får vi en værdi. Og hvis vi sammenligner den formel, vi har fået fra Mathematica, altså 4 plus den her parentes, der skal i anden, så stemmer den meget overens med den parentes, vi har fået heropfra, og så de her 2 i anden, som bliver til 4-tal hernede. Jeg gemmer lige resultatet i variabilist, og så bagefter så kan jeg så vise værdien af dist numerisk, og den er så cirka 6,77. Sådan der. Og så skulle vi meget gerne have svaret på alle delspørgsmål.